Og Mikkel, du vil så vise her, hvordan man spiller klask. Reglerne er, at du gælder om, at du skal have kuglen ned i modstanderens hul. Bum, hvis du får den der ned, bum, så får man et point. Hvis man kommer til at hive sin egen spiller i eget hul, op, point til modstanderen. Lige meget man får den op igen. Lige snart man hører lyden klask, så er der point til modstanderen. Okay. Får man en af de hvide på, så er det fint. Spiller man videre. Får man to på, så får modstanderen point. Hvis man mister kontrollen over sin spiller hernede og får fat i ham igen, så er det fint. Man rører ned til modstanderen, så får modstanderen point. Okay. Så det gælder om at holde sig fra sit eget hul, holde sig fra de små hvide, og så om at score og bevare kontrollen med sin spiller. Okay. Og yngste spiller starter. Okay. Det er dig, Jonas. Oh. En er fin. Det kommer nok til at støje lidt i mikrofonen. Det her det er helt frisk. Ja, men det er dejligt. Det er dejligt. Der gælder, ja, sådan der på dem. Det gælder ligesom om med kuglen at skyde den op med modstanderen. Ja, du er hurtig. Vi har spillet meget. Vi har lige været på DM i klassetur her, og der fik vi sgu øve lidt. Det var skægt. Ej, jeg tror bare, mit mål er at få hvert fald min mål. Et mål, ikke? Du er ellers spillemand, jo. Ja, men jeg har ikke spillet så meget klask. Ej! Ej, pis! Så starter man sådan set med magneterne opad her. De små magneter opad. Ja, de der små huller der. Ja, det gør, okay, at man kan gå tæt på dem, eller at de fanger med det samme, hvis man stiller dem på den anden led her. Okay. Så kan man skubbe dem ned mod modstanderen. Så man starter med magneten op, selv når man spiller turneringer og sådan. Op! Ej, for søndag, jeg har scoret min egen mål. Det kører godt, det her, Jonas. Ej, for søndag. Jeg prøver lige over på den anden side, der må altså være mere held. Jeg skal lige have lidt massage ind i hjørnet. Ja. Ej, nu gjorde jeg det igen. Ej, for... Ej, for søndag. Ej, det gælder det. Ja, ja. Okay, jamen så er det måske the final round. Det er måske. Ja. Nu er jeg fik mit mål. Så kom du på tavlen alligevel, det er godt. Ja. Du skal lave Top Gun, hvad hedder det nu, klask. Introsangen. Ja. Ja. Ej, pis. Tak for spillet, Jonas. Tak for spillet. Det var Jonas og Mente mod verden.